Min hænder ser altså ikke sådan ud i virkeligheden. Det er fordi, jeg har lagt selvbruner. I hvert fald, klokken den er faktisk 1:30, og jeg har bare ligget her hele dagen og haft virtuel undervisning. Jeg har faktisk stadigvæk mit tredje modul, men jeg er sådan færdig med det, vi skulle lave, så jeg har faktisk fri nu. Jeg tænker, at jeg gerne vil vlogge i dag, fordi at vitterligt, jeg skal ikke noget. Jo, jeg skal noget, og det er fordi, jeg tænkte bare, det kunne være hyggeligt. Den her video, den er også i samarbejde med Naked, fordi at det er tid til månedens haul, og så har jeg selvfølgelig også en rabatkode til jer, men jeg laver unboxing her senere. Jeg skal også lige hente pakken først, og så skal vi lige se, hvad for noget lækkert tøj, jeg har fået bestilt. Jeg har også offentliggjort, at jeg udkommer med en kollektion med Naked, hvilket jeg glæder mig helt vildt meget til. Og jeg udkommer med min første kollektion for Naked her den 16. februar. Ja, hvis I følger med på Instagram, så ved I det jo godt allerede, men det bliver simpelthen noget af det altså sygeste. Og jeg kan bare sige, at der kommer flere kollektioner i fremtiden, og de er faktisk endnu federe, så I skal bare... I går bare også på photoshoot. Og jeg føler bare, at jeg har sygt meget at fortælle jer, men det vil jeg gøre i løbet af dagen. I hvert fald, den er 1:30. Jeg skal til lægen her kl. 14.45, fordi at jeg er begyndt at få lidt af min akne tilbage. Men selvfølgelig, lige når jeg skal til lægen, så er min hud blevet sådan meget pæn igen. Den er i hvert fald blevet helt glat. Man kan stadigvæk godt se, at jeg har haft et stort udbrud. Så har jeg lige fået sådan en her i panden. By the way, er den eneste, der har sådan en her streg på næsen? Det er bare de gange, jeg har kløet min næse. Nu har jeg bare fået en permanent streg på min næse. Altså, hvad sker der? Det ser ikke sådan ud i virkeligheden. Jeg lover det. Sagen er den, jeg også godt gad at sådan bage nogle hjemmelavede burgerboller. Fordi jeg har mega meget lyst til hjemmelavede burger. Det er bare sådan noget, man ikke får, når man spiser ude. Fordi det er sådan noget, man får hjemme hos sine forældre. Hjemmelavede burgerboller. Opskrift på grove burgerboller. Mm. Det tænker jeg i hvert fald, jeg vil lave i dag. Jeg er begyndt at træne og spise sundt. Svæver jeg. Line P. Workout. Så jeg synes bare, at vi skal komme op af den her seng, som jeg har ligget i alt for mange timer nu. Okay, så er jeg altså lige hoppet i joggingtøjet. Kan man se, at jeg ikke har spist usundt i 3 dage? Jeg skal ned og handle ind, og jeg skal lige have en masse ting, så jeg tænker bare, at jeg vil tage et smuttur i Netto. Det kan jeg godt nå, inden jeg skal til lægen. Nu går turen til Netto. Jeg har en pose i lommen, og så vil jeg bare gå derned. Okay, så jeg har været i Netto, og det var så tungt, det her. Men det er fordi, jeg skulle også købe ind til de der boller jo. Og skulle jeg lige have rugmel, havregryn og sukker, og det er bare, du ved, hvorfor skal der egentlig sukker i, hvis de ikke er sådan nogle sunde boller? Det er i hvert fald bare grove boller, sådan nogle fuldkorns. Og så til salat, så har jeg købt sådan noget her. Det føler jeg bare lidt sundere end icebreak. Sagen er den, at jeg faktisk har inviteret Sara og Aya til at komme, fordi det er lidt irriterende, sådan, at skulle så lave burger, og så sådan, er det bare til en selv. Så de kommer, eller Sara gør, jeg ved ikke med Aya endnu, hun havde en aflevering. Og klokken den er, kan I se? Jeg skal faktisk gå nu. Klokken den er 2:30, og jeg skal til lægen her 45. Jeg tager bare lige de ting, der skal i køleskabet ind, og smutter jeg egentlig til lægen. Åh, jeg er meget lort. Og det sner mega meget, eller sådan, det daler bare ned, men det er ikke noget, der bliver liggende. Det gør det i hvert fald ikke herinde i byen. Jeg ved, at der ligger sne alle andre steder næsten. Det gør der altså ikke herinde, men prøv at se, hvor hyggeligt det ser ud. Det daler bare ned. Det sner umoren meget. Kan I fornemme det? Det var modvind, så jeg får bare snipfnug i øjnene. Men det er første gang, jeg skal op til den her læge. Altså, man skifter jo læge, når man skifter kommune. Det bliver spændende. Nu har jeg været til lægen. Det gik meget godt. Jeg skal... Ej, der falder sådan nogle snipfnug i mit øje med mig. Jeg skal på sådan en rest... Hallo. Jeg får sådan en recept på noget acne-creme, det hedder Clear Doxyl eller et eller andet. Jeg har været på det en gang for lang tid siden. Så ja, så skulle det virke inden for 6 uger. Så det håber jeg, det gør. Jeg har bare fået det på recept. Disclaimer, jeg brokker mig ikke over min hud. Kun lidt. Men det er fordi, hvor er det irriterende. Jeg har bare døjet så meget med det, så når det bare kommer det mindste tilbage, så bliver man lidt bange. Ikke? Puh, hvor er det koldt. Prøv at se, det er snestorm. Nå, jeg skal i hvert fald hen til en kiosk, der ligger over 2 kilometer væk for at hente min pakke fra Naked. Jeg glæder mig til at unboxe den her senere i aften. Men det er i hvert fald der, jeg er på vej hen til Citykiosken på Lars Bjørnstræde. Så nu har jeg hentet min pakke, og så skal jeg bare hjem. Det er så ordentligt hyggeligt. Sneen ligger så bare på alle bilerne. Og de der blade. Now I'm back to my crib. Klokken den er 3:30. Og hvor mange skridt har jeg egentlig gået nu? Jeg fik da lige gået 5.000 skridt. Jeg har kun fået morgenmad. Det er faktisk ikke så godt. Så vil jeg riste noget rugbrød, og så vil jeg til at lave mine sunde burgerboller. Sunde. De er i hvert fald fuldkorn.
Okay, så jeg har lige lavet sådan to madder her. Og det er bare ristet rugbrød med pikant. Det er sådan flødeost med krydderurter, det smager så godt. Og så har jeg prøvet at tage nogle cherrytomater ovenpå, så nu må vi se, om jeg kan lide det mums. Planen er den, at efter jeg har spist, skal jeg ud og lave ligesom dejen til mine burgerboller. Og de skal hæve i 20 minutter og en time, og det tager lidt lang tid. Så i den time, de skal hæve, der vil jeg rydde op, fordi at... Der roder ret meget her i min lejlighed. Meget i forhold til, hvad jeg plejer i hvert fald. Og så vil jeg lave workout. Jeg vil virkelig gerne prøve Felines workouts på hendes YouTube-kanal. Jeg rester altså lige et tørre brød. Jeg kan godt spise tre. Og så skal burgerbollerne egentlig bare ind i ovnen, og jeg skal gøre mig lidt klar, og så skal jeg begynde at lave mad, og så kommer Sara og Aya. Nå ja, Aya, hun kan det godt alligevel, så det bliver mega hyggeligt. Så nu vil jeg bare spise det her færdigt, og så vender jeg tilbage. Okay, så nu er vi klar til at lave de her grove burgerboller, bliver de kaldt. Og jeg har fundet sådan en opskrift inde på sundmor.dk, og jeg kan godt lige linke noget i beskrivelsesboksen. Jeg har lige hældt, jeg fortæller lige, hvordan jeg gør, ikke? Jeg har lige hældt 2,5 dl lunken vand. Men i hvert fald så skal der bare 25 gram gær i, og det er jo bare lige at snitte den sådan der halvvejs, fordi der er 50 gram i sådan en her. Og er det bare mig, jeg elsker duften af gær. Hun dufter det hele dagen, det er så luksus. Og så noget salt, og så skal den vel bare smuldres. Og... Okay, så der skal bare en teskefuld sukker i, et æg og en deciliter olie, så det vil jeg lige gøre. Jeg elsker, at jeg skal bruge de ting, jeg har købt. Men jeg tager en piske, og så tager jeg de her dejkroge på. Det har min mor lært mig, de er til dej. Ah, også skal der piskes. Okay, så skal der 1 dl havregryn i, så jeg har købt de her finvalsede havregryn. Så skal der 2 dl rugmel i og 4 dl hvedemel i. Det bliver bare godt. Okay, så der står, at jeg sådan skal putte lidt i ad gangen, så, og der står, at man skal starte med halvdelen og tilsætte så lidt efter. Og havregryn og rugmel skal i først, og så bagefter er det hvedemel. Jeg prøver et eller andet. Jeg tager altså bare... 1 dl havregryn i med det samme, og så de 2 dl rugmel i med det samme, og så er det hvedemelen, jeg sådan gør lidt efter lidt-agtigt. Så nu ser det sådan ud, og så vil jeg egentlig bare tage lidt hvedemel i. Så nu skal dejen ud på bordet, og så skal den æltes, indtil den ikke er klistret mere. Det er det værste bide i tøj. Jeg kan slet ikke gennem. Andre har sådan nogle ting, de ikke kan holde ud. Det er mig, det er bide i tøj eller bide vandre af eller sådan. Så har jeg en dej her, og så skal den egentlig bare hæve i 50 minutter. Okay, så jeg har lige lavet en tidstagning. Jeg har godt nok et godt lys her. Jeg har lige lavet en tidstagning på 50 minutter. Der står her. Okay, så jeg fik også lige, eller jeg er lige i gang med at sætte en hvid vask over. Og min mor har lært mig, at sokker, de skal foldes ud. Jeg har bare taget dem ind, selvom de har været sådan her. Det skal man jo også gøre. Måden jeg har tabt tomatsovs på min sok, så ved man bare, at man er lidt til spilde. Så! På der lidt. Så skal du trænes. Ej, jeg har gjort det her siden i sommer. Jeg tænker, at jeg lige varmer op først, og hun har lavet en video derinde, der hedder Pulse Full Body 6 Minute Workout. Okay, det fik jeg da i hvert fald pulsen af. Så prøver vi hendes 10 minutes butt. Det var den workout for i dag. Nu er der en hævet, som I kan se. Og der stod i opskriften, der ville være så cirka 12 styks. Og det er mega rart. Jeg kan bare fryse dem ned, og så kan jeg tøbe dem op, hvis jeg vil lave burger igen en eller anden dag.
Så skal der formes 12 flade boller. Så skal de pensles med lidt æg, og så skal der lidt sesamfrø ud over. Skal jeg sådan noget bagepapir her? Så jeg har lige klækket et æg ud, som jeg egentlig bare skal lige til at piske lidt. Og så skal jeg pensle mine burgerboller med æg, og så drysser jeg lidt sesamfrø ud over. Så nu har jeg gjort mig klar, hvilket virkelig var tiltrængt. Jeg føler sådan, at jeg har fundet en måde at lægge min makeup på, som virkelig bare sådan er on fleek. Så hvis I godt kunne tænke jer sådan, hvordan jeg lægger min makeup eller sådan nogle, generelt bare nogle flere makeup videoer, så må I rigtig gerne skrive det ned i kommentaren. Og så vil jeg gerne vide, om I godt kan lide makeup videoer, hvor jeg snakker. Makeup videoer, hvor at der bare er musik over, og jeg ligesom laver mit makeup look. Eller en kombination af de begge. And now kommer mine gæster. Let me just bust them in. Så jeg undskylder for, at I ikke har kunne se det her hele vloggen. Jeg skal i hvert fald lige have noget håndcreme på mine hænder, fordi at shit, ens hænder bliver bare tørre. Lige så snart man har vasket dem, så bliver de tørre efter. Ej. Der er der meget, der er kommet. Kom så. Jeg tager vist det her lille. Hvad? Hvad har du i din pose? Lille lidt hår. Har du en hestehale i din pose? Ja. Mine boller, de er kommet ud af ovnen, og de ser således ud. Jeg er virkelig blevet tilfreds med dem. Kan du dufte? Mops. Og altså, der stod i opskriften, der ville være 12 stykker, men jeg lavede dem på den her størrelse. Jeg ved ikke, om I kan se i forhold til min hånd. Det er sådan en rigtig burgerbolle størrelse, og der blev 7. Ja, jeg skal lige gøre det ordentligt, og så skal du vise det, okay? Ja, på grund af corona, så ser det bare på. Lad være. Ej, det føles helt underligt at have sådan hår her. Okay, jeg har ikke lagt det så pænt bagfrem. Det bliver lige meget, er det ikke det? Okay, jeg tror, det er lidt for lyst. Show the vlog. Jeg ved ikke, om det klæder mig. Jo, det gør det virkelig, virkelig meget. Ej, jeg må blive elsket. Det er også dig. Det er mig. Føler den? Okay, så jeg er i gang med at stege de her bøffer til burgers. Aya er kommet. Og hun er lige i gang med at skære sådan noget her. Halløj. Okay, så har vi mine hjemmelavede burgerboller. Og vi har noget salat, tomat, agurk, løg. Og nogle bøffer med noget smeltet cheddar ovenpå. Og så har jeg købt den her mayonnaise let. Og den her tomat ketchup uden sukker. Bon appetit. Okay, så det her, det er min burger. Fucking luksus. Nu vil jeg lige lave en taste test. Er vi klar til at smage? Hvorfor flækker I ikke? 3, 2, 1. Jeg synes, det smager godt. Agurken er mærkelig. De er lidt eddikede. Ja, men de er mærkelige. Men har ikke hørt det gud i? Det er heller ikke. Er de ikke mærkelige? Jo, det er de ikke. Rundet? De smager eddike. Nej, de smager sådan noget koldt vand. Gør eddike ud af det? Den ser også bare yummy ud. Ej. Louise, du må ikke få det der med. Nu er Så nu er det blevet tid til mit naked haul, og jeg vil rigtig gerne vise jer, hvad jeg har fået bestilt i den her måned. Og så har jeg som sagt altid også en rabatkode til jer, som giver jer 20% ind på hele Nakeds hjemmeside, og det er massen 20. Nede i beskrivelsesboksen vil der selvfølgelig også være links til alt det, som jeg har bestilt, hvis nu I får lidt inspiration. Og min rabatkode virker i en uge frem, når den her video ligesom er uploadet. Okay, så det første, jeg har sådan der bestilt, det er 2 jakker. Jeg kunne ikke bestemme min farve. Jeg prøver det alt sammen til sidst, okay? Er det en sådan grå farve? Yeah. Ja, den er helt grå. That's so cute. Den er kort, og den er, den er så blød. Og jeg har den i størrelse 38. Og jeg har den i størrelse 38, og det har jeg også den her i. Og det er bare sådan en grøn en. Ej, den er blød. Det er ikke børnevenligt. Det er ikke børnevenligt. Så har vi også den her, som jeg var nede at hente i dag. Jeg har vildt bestilt en bikini. Det glæder mig til at se. Må se? Nej, men det er ikke en bikini. Det er ikke en bikini. Okay, lad hende lige lave. Så jeg har bestilt... Sara. Ja. Jeg har bestilt sådan nogle her grå joggingbukser i en størrelse medium. Og de ser virkelig flotte ud. Det ligner sådan man også bare sådan, kunne gå med sådan style. Du ved, sådan trench coat og sådan noget. Ja. Nå, det er en taske, det her. Er den flot? Ja, den er så sød. Den er så fake. Den er så flot. Ja. Så lækker den er. Kan vi? Gud, mig og Aya stod på den dag og snakkede om, hvorfor vi aldrig har fortalt dig vores syge lille stærk historie. Har vi aldrig fortalt dem? Hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg sagde. Læreren blev så sur på os, at vi blev smidt ud af klassen på Niels Brygt som til besøgsdag. Nej. Jo. Kender du?
Ja. Yeah. Okay, godt lige. Back to the haul. Så har vi den her hoodie, som jeg har i en størrelse small. Så har vi en, det er sådan en gummi t-shirt fra Calvin Klein. Det har jeg nemlig også derinde. Og det er i en størrelse small. Og det er bare sådan en, der sidder sådan stram op i halsen. Ej, den er fed. Åh, det er sådan en her. Ej, jeg elsker den. Lange ærmer med sådan, og så bind på ryggen. Forstår jeg? Forstår jeg? Ja, jeg tror, jeg forstår. Og den har jeg også i den her sådan brune. Dem har jeg også i en størrelse small. Ej, det er nærmest en rødvinsfarve. Jeg troede, den var brun. Jeg troede vildt, den var brun. Nå, og det er sådan den samme med det der bind på ryggen. Så har jeg de her bukser, som passer til den der. Det var det, jeg tænkte som et outfit. Størrelse 38. Det er sådan nogle der gulerodsbukser, eller hvad man kalder dem. Gulerodsbukser? Nå. Så har jeg den her dummy bikini. Fordi at jeg kunne ikke lade være, jeg synes, den var for sød. Ej, den æder med i minuttet. Ja. Ja, det er bare brysteholder her. Okay. Ej, jeg elsker den der shape, der er. Den er sådan V. Skal du sige tak, fordi I så med? Nej, jeg skal Og her kommer første outfit. Wow. Mit jakkesæt, og det er vitterligt det blødeste nogensinde. Den er kæmpe, det er en small. Nå, DJ Fiddlesme. Men ja, det er så humoren blødt indeni. Okay, DJ Fiddlesme. DJ Fiddlesme. Så det her, det er bare det outfit, jeg har. Andet outfit kommer her. 2 sekunder. Okay. Andet outfit kommer her. Så jeg har den her t-shirt på. Her højtaljede brune, rødvinsfarvede bukser. Og det synes jeg, der er meget dumme. Jeg vil lige prøve at tage den her jakke på. Den er altså virkelig. Den er forfærdelig hvide. Se, er den ikke flot? Og tasken. Tasker med sådan lidt og kilder også. Er den ikke nice? Meget. Meget flot. Nah. Og nu kommer tredje outfit. Wow. Er den ikke flot? Jo, den er så flot. Og så med din tab, baby. Yeah. Og her kommer fjerde outfit. Er det ikke dumme? Jo. Og mine læderbukser, det er nogle, som jeg har bestilt for Naked for sådan lang tid siden. Og de er simpelthen altså de bedste læderbukser. Jeg tror desværre ikke, man kan få dem længere, men man kan få alle mulige andre end Naked, ved jeg. Og så det her, det er den sorte top. Wow. Og tasken. Ej, jeg er så vild med den her taske. Det er virkelig. Det er den grønne jakke. Jeg ville synes, at den grønne jakke var flot til sådan et hvidt outfit. Mm. Det er sådan rigtig forårs. Også fordi man kan lyne den, så den kan faktisk blive helt varm. Ja, den er varm. Den er varm, men flot. Sidste outfit. Det er i hvert fald den her blå. Jeg gider ikke lige vise. Jeg synes, det er lidt for intimiderende. I kan godt fornemme den her. Den er i hvert fald virkelig flot. Ja. Yeah. Ikke du mere. Så nu er klokken 3 minutter i 11, og jeg skal til at sove. Jeg er fucking træt. Jeg tror bare lige, at jeg vil ligge lidt. Enten scroll lidt TikTok, eller se et eller andet på min MacBook. Jeg håber egentlig, I kunne lide den her video, og I synes, den var lidt underholdende, og grineren og hyggelig. Som sagt har jeg de her 20%, som I kan bruge på Naked, og det er bare massen 20, som jeg også nævnte der før. Og ja, der er jo links alt det her nede i beskrivelseboksen. Så jeg tror egentlig bare, at jeg vil sige godnat, og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!